med mig. Og hvilken nådegave har han så givet dem denne gang, Emanuel Thomsen? Jeg tror, det er en helt ny figur. Glasted. Glasted dog. Altså, oprigtigt talt, hr. Thomsen. Hvad er der virkelig sket med dem? En har vundet den store gevinst i klasselotteriet. En er blevet hovedrig. Ja, i hvert fald er der sket noget med hovedet. Emanuel! Gud med os! Så kan du købe faderhårgården tilbage. Ja, og spæde et lille beløb i Morkarens garn og trissebåd. Ja, det er jo altid godt med knapper i kassen. Jamen, tillykke, Emanuel Thomsen. Vi glæder os alle over målet. Ja, det skal der fejres med manér. Alle kagekoner frem! Ja, jeg bager ikke selv. Jeg bestiller brødet hos Torvebageren. Som har lukket butikken. Emanuel, hvad prøver du? Emanuel, du må invitere på kaffe. Eller hvad har du ellers tænkt dig? Morkaren skal tie stille og ikke blande sig. Jo, en havde jo tænkt, om man kunne få lov at blive medlem af brødrelaget. Ja, det er som de herrer tillader det. Nu hvor man er blevet valgherrende og kan betale kontingent. Ja, helt indtil har de jo serviceret os andre, Emanuel Thomsen. Så hvorfor ikke? Glasted. Ja, for mig ingen alarm. Bare her Thomsen at spytter i kassen. Ja, men er naturligvis da. Ja. Og en liden gave, det havde man jo også tænkt sig at give til den lille fru Ingreasen. Til mig? Hvad skulle man ære? Og hvad er der kommet for tænkt sig? Og en havde tænkt sig en lille buket blomster. Så frøken Reddersen ikke længere skal gå og samle blomster til sine dekorationer på kirkegården. Hvad går der af, hr. Thomsen? Og man har fået et lille overskud. Og så er der plads til en kristen gerning. Ja, det hjælper altid med lidt overskud i pengekassen. Ja. Jamen, så er alle jo glade. Ja, og så kan der bydes til dans. Og jeg har lov at inclinere for dem, fru Ane. Så romantisk, hr. Toller. Jamen, jeg danser da gerne med dem. Og bagefter, så kan vi alle gå på dilettanten. Ja, min sang!